Det er overlæge Holst. Ja, hej skat. Ja, det forstår jeg, men kan du ikke ringe igen om lidt? Jeg står lige midt i en operation. Udmærket, hej. Ja, vi går klar til asyl. Sådan. Så er han frisk igen. Nå, det er nok min kone. Ingen panik nu. En gummislange ned igennem spiserøret. Gummislange. Prøv lige at give patienten lidt tryk på maven. Det er min kone. Hej, det er mig. Jeg har selvfølgelig et problem. Vi er nødt til at flytte patienten. Flytte patienten? Nej, det er alt for risikabelt. Jeg ved det godt, men vi er nødt til det. Forbindelsen er dårlig her. Jeg så er her igen. Kan du høre mig? Ja, det er meget bedre. Sig mig, hvad er det for problemer, du snakker om? Det er svært at forklare, men shit. Hvad nu? Der er ikke mere batteri på. Hurtigt, gør klar til at lade op. Okay, gør plads. Ja. Plads. Klar. Her. Ja. Hallo? Britta? Er du der? Hun lader røret på. Dr. Holst, hvad skal vi gøre med patienten? Jeg kom ind på mit skrivebord. Jeg tror, hun ringer igen om lidt.